Jeg vil konstruere en trekant, der har sidelængderne 3, 2 og 4. Jeg gør det her først i GeoGebra og derefter i CAS-programmet Inspire. Jeg afsætter først et linjestykke med længden 3. Det gør jeg her. De to punkter bliver navngivet A og B, og linjestykket hedder F. Det kan jeg ændre senere. Nu vil jeg afsætte to cirkler, som har radius henholdsvis 2 og 4 i punkterne A og B. Så jeg vælger centrum her i A og laver radius på 2. Og jeg laver også en cirkel her med centrum i B, nu med en radius på 4. Der hvor de to cirkler skærer hinanden, der er der afstanden 2 fra punkt A og afstanden 4 fra punkt B. Og det er jo altså punktet her. Og punktet hernede. Jeg skal kun bruge et af dem for at tegne en trekant. Så jeg vælger bare det øverste her. Det punkt kan jeg finde på forskellige vis, men den sikreste måde er at gå op i menuen her. Punkt. Og så bruge skæringsværktøjet. Så klikker man bare på de to objekter, den ene cirkel og den anden cirkel. Så laver den de to skæringspunkter her og hernede. Som sagt skal jeg kun bruge det ene. Nu kan jeg faktisk tegne min trekant, så jeg tager det her polygonværktøj og tegner bare fra A til D til B, og så går man i det her program tilbage til udgangspunktet. Så har vi fået tegnet trekanten. Nu kan man så begynde at skifte navn på vinkelspidserne. A, B er fint nok, men den her vil jeg gerne have kaldt C. Så kan jeg bare ændre omdøben til C. Og den sørger sig selv for, at det andet punkt hernede, der hed C i forvejen, kommer til at hedde noget andet. Her kan jeg så lige fjerne min konstruktionsværktøj, hvis jeg ønsker det, og også mit overflødige punkt. Min linje F, som jeg startede med, er faktisk også blevet overflødig, fordi jeg har tegnet en trekant med polygonværktøjet her. Så den kan jeg også lige fjerne. Så kan jeg bare skifte navn. Den her skulle gerne hedde lille C. Og så videre. Det kan være en idé at beholde de værktøjer, man brugte til at konstruere den med, og så i stedet for at fjerne dem, kan man bare gøre dem en lille smule utydelige, sådan så man lige kan ane dem, man kan lave dem en lidt lysere farve, og sørge for, at stregtykkelsen er rigtig lille. Det giver sådan et meget godt billede af, hvad man havde tænkt, da man konstruerede den. Afhængig af opgaveteksten kan det også være, at man må forklare, hvordan man konstruerede den. Trekanten kan konstrueres i Inspire ved, at man åbner den applikation, der hedder Geometri. Så afsætter vi en halvlinje, for eksempel her, og bare vandret. Så skal vi have afsat en cirkel, som har radius 3. Så jeg vælger mit punkt her. Og så, når jeg fører cursoren ud, så laver den cirkler. Og jeg kan jo ikke lige regne ud, hvor 3 er, men jeg kan bare stoppe tilfældigt sted, og så skrive 3. 3, og så retur. Den er så der. Når cirklen ikke er større, er det fordi, at målestoksforholdet indikeres herop. 1 cm er kun den her lille længde. Det kan jeg jo ændre på ved for eksempel at sætte den til en halv centimeter. Jeg skal nu have fundet det her skæringspunkt. Og jeg vælger cirklen og halvlinjen. Og så får jeg det her punkt. Jeg skal nu have tegnet to cirkler. En med radius 2 i det her punkt, og en med radius 4 i det her punkt. Sådan der. Den første cirkel, jeg tegnede, brugte jeg kun til at finde punktet her, som var i afstanden 3 fra det første punkt. Så den vil jeg lige slette, eller rettere sagt skjule. Sådan der. Nu kan vi se en tilsvarende situation, som vi havde i GeoGebra. Jeg skal bare have fundet det her skæringspunkt, ignorere det her og tegne min trekant. Skæringspunkt mellem den cirkel og den cirkel. Og det har vi selvfølgelig der og der. Og nu skal jeg tegne min trekant. Jeg starter her i det første punkt, jeg havde. I det næste, og så det her. Og så er jeg færdig. Det kan altid betale sig at få nogle navne på vinkelspidserne. Jeg skal lige have flyttet den her tekst. Sådan der. Og det kan man gøre på forskellige vis. Det her punkt kan jeg højreklikke på og navngive. Som store A.
De her tal, der står, det er mine radiuser for mine cirkler. De udgør jo samtidig sidelængderne, så jeg kan jo sådan set godt rykke totallet derop, fordi den her radius var 2, og derfor er den her sidelængde i trekanten 2. Den oprindelige, jeg tegnede den første, var jo 3. Og den sidste fra den store cirkel her, den var jo 4. Og så kan jeg så selvfølgelig navngive sider og resten af vinkelspidserne. Ligesom før kan det måske betale sig at markere sin cirkel og lave den en lille smule mere utydelig. Sådan der. Så er det der, og alligevel er det trekanten, man ser tydeligst.